fedt. Det er skønt at mærke den opbakning. Folk virker fodboldsultne efter en lang, lang pause. Ikke? Så det synes, der er en god energi og et flot fremmøde, så det var fedt. Jeg synes faktisk, det er rigtig godt. Jeg synes, det er rigtig godt, fordi der er dukket mere end 500 personer op, som vil høre om Randers FC og spillere og møde de nye spillere og høre, hvad de har at byde på. Simon, det ligner, at du har prøvet det her før. Altså, er der noget bartender i dig også? Første gang jeg gjør det, så vi får se. Kanskje jeg har et talent for det. Er tiltroen stor nok til det her hold? Ja, det synes jeg bestemt, ja, men jeg synes også, du er nødt til at være realistisk i forhold til, at du snakker med rigtig meget sportslig budget. Vi får lov til at stå helt tæt på Søren Pedersen, der er sportsdirektør. Vi får lov til at stå tæt på Bertelsen og de andre, som ved noget om klubben, og som kan svare på de der dumme ting, vi går og spekulerer på ude på lægterne og siger, altså, vi bliver klogere, simpelthen. Hvordan er det egentlig for jer at møde fansene på den måde her? Det er altid spændende, fordi det er lidt noget andet. Vi kan jo altid vinke lidt til dem, når vi har spillet i kampen, men det der med at få dialog, når man sådan kan få et grin sammen og så videre, og lige snakke lidt i pauserne og så videre, det er en god måde at gøre det på. Er det en god måde lige at komme tættere på fansene, altså, og snakke med dem og så videre? Jeg er genereret til et event som det, 100%. Fordi så kommer det også og snakker lidt smule med dig. Når du spiller på banen, er det lidt svært. Så er det også en dejlig ting at gøre. Jeg har glædet mig som barn til at se den første kamp. Det er en rigtig, rigtig lang pause, og den er for lang. Så nu går vi mod foråret, og nu går vi mod de gode tider, og nu skal vi bare op i den der top 6.